Hej. Nu er vi kommet dertil, hvor vi skal have fokus på at sætte mål. Og det her med at sætte mål, åbne op for drømme og ønsker, det er fuldstændigt essentielt i enhver coaching-session. Vi arbejder altid ud fra et mål, og det mål, det skal altid være positivt. Det betyder, det skal altid sådan pege ind i fremtiden. Vi skal vide, hvad er det, vi pejler imod? Hvad er det, vi er ved at gå hen imod? Fordi hvis vi har fokus på det, vi gerne vil væk fra, den smerte, den mistrivsel, de bræste drømme og ønsker, der ligger herovre, så er det det, vi har fokus på. Men sandheden er også bare, at når et menneske kommer til coach, så har det oftest fokus på det, der er herovre. Og nogle gange fylder det herovre så meget, at vi har svært ved at åbne op for, hvad er det for nogle ønsker, nogle drømme, nogle mål, som vi virkelig gerne vil gå hen imod. Når det også kan være svært, det her med, hvad er det virkelig, du drømmer om? Hvad er det, du ønsker dig i livet? Så er det, fordi det forpligter. Det forpligter, altså drømme, ønsker. Når først vi har fået øje på dem, så kan vi ikke bare glemme dem igen. Og derfor så kan det være ret skræmmende at åbne op for, hvad er det virkelig, jeg drømmer om? Fordi med et hvert mål, et hvert ønske, en hvert drøm, der følger også et fravalg. Min erfaring er, at du ved godt, hvad det er, du drømmer om. Vi ved alle sammen godt, hvad det er, vi egentlig ønsker os her i livet. Men vi har fået pakket det lidt ind i livet, i hverdagen. Og derfor så skal vi skrælle de her lag lidt af for at komme ind til, hvad er det sådan virkelig, du har lyst til og ønsker og drømmer om. Og det er skriveøvelser, og det er visualiseringer et rigtigt godt værktøj til. Samtidig så kræver du, at du giver det noget opmærksomhed, at du giver det noget tid. Det er ikke sådan, desværre, at du kan sådan høre en visualisering, og så ved du lige, hvad du vil. Måske er det sådan, men for de fleste af os, hvis vi virkelig har fået pakket drømme og ønsker ind, så er det en proces. En proces, der starter nu. Jeg har lavet to øvelser til dig. Jeg har lavet en visualisering, og jeg har lavet en skriveøvelse. Visualiseringen handler om, hvad er det virkelig, du drømmer om? Sæt god tid af, sæt dig et dejligt, roligt sted, og så bare lyt til den. Når du er færdig, så skriv ned, hvad dukkede op for dit indre øje, og som sagt, lav den gerne flere gange. Den anden øvelse er en skriveøvelse, hvor du bliver stillet nogle spørgsmål til, hvornår har du sådan sidst følt sådan virkelig energi i noget, du lavede? Hvad var det, du drømte om, da du var yngre? Hvad er det, du er virkelig god til? Og de her to øvelser, visualiseringen og skriveøvelsen, de kan sagtens laves i kombination. Du kan lave dem med dig selv, hvis du går og arbejder med, hvad er det egentlig, du drømmer om? Og hvis du er coach, så kan du lave dem med din klient, som et alternativ, eller som et ekstra, noget ekstra i forhold til de spørgsmål, du altid stiller, når du arbejder med mål. Et virkelig godt råd, når du arbejder med mål, uanset om det er med en klient eller det er dine egne mål, så tal altid positivt og pænt om dine mål. Fordi vi kan have en tendens til, uanset hvad vi drømmer om, om det er at blive selvstændig, er at løbe en maraton, flytte til udlandet, stort eller småt, det er, at vi får talt det lidt ned. Og det bliver så din virkelighed omkring målet. Så hvis du har en historie, du drømmer om at starte op selvstændig, og du har en historie, der hedder, jamen der er så mange selvstændige, og hvem vil egentlig købe noget af mig, og det bliver sikkert også hårdt, og måske kan jeg ikke leve af det, så er du allerede på vej væk fra dit mål. Det er ikke fordi, du skal drysse glimmer på det, og så er alt godt. Du må gerne sige, puha, jeg synes, det er udfordrende. Jeg synes lige nu, så er det faktisk svært, fordi jeg ved ikke, hvad mit næste skridt er. Men når jeg gør det her, så er det jo fordi, at det er min drøm. Det er det, jeg virkelig gerne vil. Så vi får den anden del med også, så det ikke alene bliver et spørgsmål om, at puh, det er hårdt. Eller hvis du har en drøm, det er altså bare min drøm om at løbe et halvmaraton, så ikke sige, puh, nej, men det ved jeg slet ikke, om jeg kan. Og det er også bare frygteligt, hvis jeg er den sidste, sådan bliver løbet ind med fejebladet, altså, så er du allerede på vej væk fra drømmen.
Du er allerede ved at sige, at det her kan alligevel ikke lade sig gøre. Så tal altid positivt om din drøm, dit mål, dit ønske, så er du allerede på vej lidt mere hen imod det. Brug visualiseringen, brug skriveøvelsen. Jeg ved, det virker, hvis du giver det tid, og du giver det plads. Rigtig god fornøjelse.